Velkommen til Hej. Mindtime episode 2 eller EPS 2. Ja. Ja. EPS står for episode. Ja, EPS står på episode. Og vi bør nok lige sove, inden jeg fortæller jer resten. Ja. God idé. Jeg skal lige slutte hen. Sådan der. Godnat, Christian. Okay. Okay, jeg skal lige forklare. Vi har fundet i sidste afsnit. Eller ikke i sidste afsnit, men lige inden vi sluttede i sidste afsnit. Eller lige inden vi startede sidste afsnit. Så fandt jeg en mine, som vi ikke har været ude ved endnu. Lige efter det sluttede vi. Ikke lige før vi startede. Nå, okay, så efter. Ja, efter. Ja, det er rigtigt nok, det var efter. Ja. Okay. Jeg har lavet ovne videre på muren. Og det Han har lavet ovne og videre på muren. Men smeltning var. Nå ja, og vi har også fået, Christian har også lavet diamantsværd til mig. Ja. Vi beklager, at vi har lavet noget uden at filme, men det glemte vi sådan set sådan lidt. Vi glemte det ikke, det var bare dig, der skulle spise aftensmad. Ja. Og vi creeper! Åh nej, den sprang lige ved lagerhuset. Seriøst? Den sprang madkisten. Ej, det er bare løgn. Det må jeg tage maden. Nej, du tog maden! Giv mig brød. Giv mig brød. Hallo Melvin, der var meget mere mad i end det der. Nå, men så alligevel giv mig brød. Jeg har ikke noget brød. Nå jo, et stykke. Ja. Så. Også en gulerod. Okay, en gulerod på vej. Bum. Den faldt ned i hovedet. Haha, nu lukker jeg det ind. Christian, skal vi på den der mine? Ja. Vi ordner det der. Du skal lave en jernhak til mig. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Og så mens du gør det, skal jeg lige strække ud. Hvad skal du snakke ud? Strække ud, ja. Jeg har lidt ondt i skulderen i dag, så ja. Ja. Det er sådan set samme dag, som det var. Og beklager, at jeg hele tiden siger ja, men når jeg sådan er nervøs, så siger jeg ja, men altså, ja. Ja, han er rimelig sceneskræk. Ja, det er sådan. Ja. Det var... Ja, okay. Det er altså lidt underligt. Og beklager, men altså, det er sådan, jeg er, når jeg har sceneskræk, og sådan er det bare. Ja. Det kan I ændre på. Hvor mange ovne har du lige lavet? Jeg troede, du måske sådan lavede 2 eller noget. Ej. Wow, hvad skete der lige på det der? Hvad skete der? Det er bare min printer, der siger, at den løber så for papir. Nå, okay, men Christian, ikke gå på den underhold shift inden. Undskyld. Du har allerede ødelagt 2 blok. Jeg ved ikke, at du skal ødelægge 4. Hold shift inden. Det har jeg også. Godt. Der er også mere korn her, der har brug for at blive høstet. Du har allerede ødelagt 3 blok. Jeg gider ikke have det mere. Du har altså også ødelagt mange af dem. Jeg har kun ødelagt 1. Okay, 4 blok. Du har ødelagt 3, jeg har ødelagt 1, Christian. Melvin, vi skal afsted, ellers ender det bare med, at vi ikke når det. Ja, okay. Halvdelen af tiden er snart gået. Ja, det er rigtigt. Okay. Kom. Den der mine, jeg fandt, den ligger ude i ørkenen. Så, ja. Eller, det er grænsen mellem ørkenen. Ja, det er sådan lige her. Lige her. Ja. Og jeg har bygget en trappe ned. Den er måske lidt grim, men altså... Jeg brugte bare de ting, jeg havde. Undskyld, jeg er lidt forsinket, men min printer... Wow! Det er en ninja zombie. Hoppet ned i hovedet på mig, mand. Sagde du, der var en ninja zombie? Og det der, det er en grim zombie. Kom og se. Det er en landsby zombie. Jamen, den er virkelig grim. Det er lige Blackvart fra Svampebob. Godt. Ja, synes du ikke? Christian, vil du gå op og hente nogle fakler? Jeg har nogle. Jeg har 52. Kan du give mig halvdelen? Ja. Det er virkelig meget. Okay.
Dø, dumme Du skelet. har stadigvæk ikke lavet en jernhak til mig, Christian. Har jeg ikke? Jeg har jern med. Hvad? Har du 3? Jeg har 3 jern her. Wow! Nej, men har du 3? Altså 3 pinde? Nej, jeg har kun 1 pind. Nederen. Vi Du mangler skal 1 bare bruge pinde. 1 pind, Christian. Okay. Jeg går længere frem. Jeg har 5 jern, hvis du gerne vil bruge en af dine ovne på det. Ja, Creeper! jeg dræber den. Det minder mig om den der Minecraft-parodi, som hedder Revenge. Det er en sang. Jeg har ikke hørt den. Nå, men den er i hvert fald god. Nå, det er herinde nu. Nå ja, jeg har hørt, at Ugen han skal til at lave en videokanal. Eller en YouTube-kanal. De kender jo Så ikke. jeg har lavet en aftale med ham. De kender ikke Uge. Jamen, jeg har lavet en aftale med ham. Hvis han, hvad hedder det? Hvis han, hvad hedder det? Han reklamerer for os, ikke også? Så reklamerer vi også for ham. Okay, fair nok. Ja, ikke også? Jeg har et diamantsværd. Melvin, kan du ikke lige sætte den på pause? Jo, det kan jeg godt. Men hvad sker? Der kommer X-Factor. Og jeg skal se det. Hov, Nå ja, vi optager på X-Factor-dagen. Finalen 2014. Ja! Ja! I morgen skal jeg tidligt op til svømmestævnen. Så må ikke være lige så længe op som mig. Nej, sikkert ikke. Skal vi så ikke spille hele aften i morgen? Jo, gud. Ligeglad med alt andet. Ja, ligeglad med alt andet. Ja. Ligegyldigt om Det kommer er op fordi, verden. at lige nu ikke også, så op, hvor er du henne? Jeg er nede i min. Hvor var det? Hvor lang tid er det tilbage? Et par minutter. Okay, men jeg har... jeg døde! Ja, jeg har dine ting. Okay, Bare kom tilbage. ja okay. Det er dejligt, du har Men fået jeg overvejer måske at downloade et nyt program, fordi jeg har hørt, at Windows 8, eller Windows 8, hvad hedder det, videoprogram, eller så er det Windows 7, jeg ved det ikke. Det er et eller andet Windows optagelsesprogram, ikke også? Som alle siger mega godt. Det koster det penge. Nej, tror jeg ikke. Nå, okay. Det tror du ikke. Tror jeg ikke. Jeg er ikke sikker, men jeg tror det i hvert fald ikke. Det er fordi, at vi vil helst ikke bruge penge på det her. Så går det lidt over stregen. Kun hvis vi får sådan mega mange views eller subscribers. Ja, nemlig. Så skal vi nok betale lidt for det. Ja, fordi så kan jeg godt betale fuld version af det her, Christian. Af den her. Ja. Så kan, så kan vi optage længere tid. Så er der ikke nogen, hvad hedder det, limit. Som jeg kan sige. Men hvis I kan lide os, så... Ja, så skal vi nok. Bare... Fordi så kan vi bare blive partner. Ja, så må I måske komme med, hvis I har lagt mig på match. Eller hvad det end hedder. Christian, hvor er du? Jeg er nede i minen. Jeg er også nede i minen. Nu kom jeg op et sted. Nej. I en af de der små nogle. Så kom ud til trappen. Hov, Melvin? Ja? Vi skal snart til at sige farvel. Nå, okay. Hvor lang tid er Men det tilbage? først snart. Ikke endnu. Okay. Lige om lidt. Christian, kan du ikke lige give mig mine ting? Jo, jeg kommer lige ned til dig. Vi står på trappen, og jeg er bange for, at der kommer monster. Så. Nå, jeg er ikke bange for det. Ja, det er nok... Jeg så lige en creeper. Nej, altså... Det er nok, fordi du har mit diamantsværd. Bagved dig. Tag den. Wow, du skal ikke den her til mig. Tag den. Sådan, jeg fik den. Okay, giv mig her. Og her. Og her. Og her. Og her. Det må du også få. Og her. Jeg ved godt, det ikke har så mange fakler. Nå, vi skal sige farvel. Ja. Okay. Farvel. Vi ses. Farvel. Ja, hej. Hej.